sørge for, at den går på tværs inde i kraniet, og så skruer vi ellers bare til, indtil at øjet det sidder plant med den flade, vi skal montere på. Jeg har lige finjusteret møtrikken, så den passer med afstanden, men ellers er der lige at lægge den, sådan at den er plan der. Og så skal øjet være sådan der. Og så spænder vi til. Og så er vi klar til ophængning.